den internationale rumstation. I mere end 20 år har den givet astronauter og kosmonauter et sikkert hjem i kredsløb om jorden. Men det betyder selvfølgelig ikke, at tingene ikke en gang imellem går galt. Gennem årene har der været vandskader, farlige computerfejl, og en enkelt astronaut var nærmest ved at drukne i sin egen rumdragt. Se med og hør om 5 ulykker, uheld og andre svipsere på den internationale rumstation. Og bliv klogere på den alvorlige trussel fra rumskrot. Vi starter her. Den 29. juli 2021. Det russiske Nauka-modul kobler til rumstationen. Selve dockingen går planmæssigt, men mindre planmæssigt er, at modulets raketmotorer, på grund af en computerfejl, affyrer uventet. Selvom det er nogle små raketter, som her bruges til små justeringer, så er resultatet, at rumstationen giver sig til at dreje. Russerne, som har ansvar for at holde rumstationen i kredsløb, forsøger at komme tilbage på rette kurs ved at affyre rumstationens raketmotorer i en omgang armlægning med raketter. Kampen varer 45 minutter, hvor Nauka har overhånden, indtil det løber tør for brændstof. Det bliver til halvanden omgang, før rumstationen kommer på ret køl. Besætningen var heldigvis ikke i fare, og rotationen var så langsom, at de ikke mærkede det. Russerne er som sagt ansvarlige for at holde rumstationen i kredsløb, så den ikke styrter ned. Så vil det ikke være træls, hvis computersystemerne, som har ansvar for netop det, lukker ned. I har nok regnet ud, at det er lige præcis, hvad der skete i 2007, da computersystemerne på mystisk vis lukker ned. Rumstationen bliver heldigvis reddet af Atlantis-rumfærgen, der er tilkoblet på samme tidspunkt og kan holde rumstationen oppe med sine egne raketmotorer. Efter 8 nok nervepirrende dage får de systemerne op at køre igen. Fejlen viser sig at være en smule rust på en ledning, som laver en kortslutning. Rusten menes at komme fra, at ledningen havde været for tæt på et luftseparationsanlæg, som puster fugtig luft ud. Vand er i det hele taget farligere i rummet, fordi det kan svæve rundt og lave ravage i hele kabinen. Der skal kun et udslip på 3,8 liter til, før det bliver klassificeret som en katastrofal fare, på grund af risiko for kvælning og elektrisk kortslutning. Så ved udskiftning af toilettet på rumstationen i 2019 er det mindre optimalt, da vandet fosser ud. Knap 10 liter for at være helt præcis. Besætningen er dog hurtig med håndklæder, så ingen astronauter eller elektronik kommer heldigvis til skade. Det nærmeste, vi er kommet en drukneulykke i rummet, skete faktisk på en rumvandring. Ja, det lyder fuldstændig absurd, men vi har rent faktisk snakket med astronauten, det skete for. I was outside on my second spacewalk. This is back in 2013. It was 10 years ago, as a matter of fact. It was July 16th, 2013. Knap en time efter, at han har forladt luftslusen, mærker han vand på sit baghoved. I feel a lot of water on the back of my head, but I don't think it's leaked from my back. Are you sweating? Are you working hard? I'm sweating. Han bliver bortet tilbage til luftslusen, men på det tidspunkt har vandet lagt sig om hans hoved og gjort ham både blind og døv. I knew that there was a problem, but I wasn't too focused on that. I was focused on how to save my life. I knew that I had to get back to the airlock as soon as possible. Heldigvis er en rumvandring ikke en improviseret affære, men det er en nøje planlagt og grundig øvet mission. Så Luca kender vejen tilbage til luftslusen så godt, at han i bogstaveligste forstand kan gøre det i blinde. Det viser sig senere, at vandet kommer fra rumdragtens kølesystem, hvorfra det er sluppet ind i udluftningssystemet og ind i hjelmen. Den livstruende episode afskrækkede ham dog ikke fra at lave flere rumvandringer. And then I just wanted to go back outside to finish my job. Unfortunately, I couldn't go back outside the next day like I wanted to. It took 6 years to go back outside on the second mission, but then I did 4 more spacewalks. They were all successful. Selvom det lyder som om, at det ikke kan blive mere dramatisk, skal vi her til sidst se på den nok mest alvorlige hændelse, ifølge Michael Linden Børnle, som hjalp os med den her video. Den 14. november 2021. Rusland tester et anti-satellit-missil. Målet var en død satellit med navnet Cosmos 1408. Missilet smadrer den tons tunge satellit og sender 100.000 vis af fragmenter i kredsløb. Det skaber en sky af rumskrot,
som kommer faretruende tæt på rumstationens bane omkring jorden. Så besætningen bliver vækket og beordret ned i rumkapslerne, så de om nødvendigt hurtigt kan evakuere rumstationen. Rumstationen passerer skyen af skot hvert 90. minut, men efter den tredje passage kunne besætningen åndlettet op og vende tilbage til rumstationen. Bare en enkelt møtrik kunne have gjort stor skade på rumstationen, men det er ikke den eneste måde, rumskot skaber gigantiske problemer. Rumskot er alt fra hele satellitter til møtrikker, som er blevet efterladt i rummet, samt fragmenter fra kollisioner. Problemet med rumskrot er kun blevet større, efterhånden som antallet af opsendelser er steget. Der er 36.500 stykker rumskrot større end 10 cm. 1 million mellem 1 til 10 cm. Og 130 millioner mellem 1 mm til 1 cm. Og selv ganske små stykker rumskrot kan gøre stor skade, fordi de kolliderer med en gennemsnitshastighed på 32.400 km i timen. Og hændelser som satellitnedskydninger og sammenstød genererer endnu mere skrot. Den her graf viser mængden af rumskrot, som er stort nok til, at det kan spores. Det store hop her var resultatet af en kinesisk nedskydning af en satellit. Og det her spring skete efter et sammenstød mellem en død russisk satellit og en stadig aktiv kommunikationssatellit. Marit-scenariet har et navn, Kessler-syndromet. Hvis koncentrationen af objekter i kredsløb når et kritisk punkt, vil et enkelt sammenstød kunne skabe en dominoeffekt. Vi kan forestille os, at russerne skød endnu en satellit ned. Fragmenterne kunne ramme en anden satellit. Fragmenterne fra den kollision rammer en tredje satellit, og derfra fortsætter dominoeffekten. Nogen vil måske genkende det fra åbningsscenen i filmen Gravity, hvor en russisk spionsatellit skydes ned. Resultatet vil være, at alt i den lave jordbane bliver ødelagt, inklusiv den internationale rumstation, men altså også vigtige satellitter. Og et bælte af skrot vil gøre det meget svært at sende ny hardware op. Rumagenturerne har heldigvis fået øjnene op for, at vi skal være bedre til at rydde op efter os selv i rummet, med løsninger, som er ved at blive udviklet, og genanvendelige rakettrin, der vender tilbage til jorden. Ellers kan vores rumeventyr hurtigt få en kedelig afslutning. Tak fordi du så med. Hvis du ikke har fået nok af rummet, men det gerne må være en tand mindre stressende, så kan du jo se den her video om, hvordan Andreas Mogensen skal teste, om VR måske kan hjælpe astronauter med at slappe af.